Jeg hedder Stefan, og jeg går på Nyborg Gymnasium på STX. Jeg har en musikalsk studieretning, hvor jeg kombinerer naturvidenskabelige fag og matematik med noget musik. Det giver, at jeg får et frirum, og at jeg får en blandet og mere varieret uddannelse. Jeg hedder Sebastian, og jeg går her på Nyborg Gymnasium. HF, det er mit andet og sidste år. Jeg skal gerne til militæret bagefter, så jeg ved godt, hvad jeg vil, og det passer mig fint med en 2-årig gymnasium, da militæret kræver en gymnasial uddannelse. Det sociale liv på Nyborg Gymnasium det er kanon i form af både fredagscaféer og gymfester. My name is Kia, I'm 19 years old and I'm an IB student at Nyborg Gymnasium. I'm from South Africa and I live in the boarding school. My favorite subjects have to be biology and psychology. It's probably something that I'd study further if I go to Glasgow University. It's not a bad combination together. I moved to Denmark last year as an exchange student, and after 3 weeks I decided to stay. Jeg hedder Tora og går på STX her på Nyborg Gymnasium. Oprindeligt kommer jeg fra Midtfyn, men da jeg gerne ville have en masse sprog, så søgte jeg ind her på Nyborg Gymnasium, og sammen med det, der søgte jeg ind på kostskolen og kom ind der, fordi det var super praktisk, og det er jeg rigtig glad for. Der er i år også en musical her på gymnasiet, og den medvirker jeg i sammen med en masse andre fra de forskellige uddannelser her på Nyborg. Og det er rigtig fedt også at opleve hinanden uden for de skolemæssige sammenhæng. Jeg hedder Alexander, jeg går på IB her på Nyborg Gymnasium, og jeg kommer fra Odense. Jeg går på IB, fordi på IB kan jeg selv sammensætte mine fag. Alt undervisning foregår på engelsk. Der er et rigtig fantastisk miljø med mennesker fra forskellige kulturer og steder i verden, og med IB så kan jeg vælge at uddanne mig, hvor end jeg har lyst i verden efterfølgende.